Copenhagen Art Run løber af stablen onsdag den 9. september, men inden da kan du allerede se motionister gå rundt hver onsdag. Og hvad betyder det så? Det betyder, at vi vil forsøge at samle så mange mennesker til at gå rundt turen hernede ved stranden. Det vil sige, 5 onsdage i træk vil vi samle så mange mennesker i hele Vestegnen faktisk, som muligt, som kan komme ned og gå prøve turen, før de skal gå den 9. september. Så hvis man har lyst til at gå en tur og prøve fødderne af inden løbet, så er det bare med at få skoene på. Man behøver ikke ringe eller skrive for at tilmelde sig. Man skal bare dukke op her kl. 18.30, lige her omkring, hvor vi står nede ved Ishøj Strand. Og der vil være et antal mennesker fra Ishøj Seniorværksted, som vil vise til rette. Og der vil være vand til dem, der skal gå og løbe, eller løbeturen, og noget frugt bagefter. Så meningen er, at vi skal have en rigtig hyggedag. Det bliver ikke en tilfældigt udvalgt motionsrute. Det bliver den officielle Artrun-rute, man kommer til at øve sig på. Her, hvor vi går nu, der er så ruten den ene vej, og den går ned forbi stenhusene dernede. Og så går den videre helt ud til molen, op på klitterne. Ruten er lagt fast, og den ligger faktisk også allerede nu på internettet på Facebook Copenhagen Art Run, eller på deres hjemmeside, og den ligger også selvfølgelig på Seniorværkstedets hjemmeside. Og den ligger fast, fordi vi har været ude og gået den, og så havde vi noget GPS-udstyr med, og så har vi simpelthen fået markeret den på Google Map. Så fortsætter vi faktisk et stykke derudad, går ind i klitterne igen og går om på klitterne, cirka en kilometer ud. Skulle man få lyst til at løbe ruten i stedet for at gå sammen med de andre, ja, så er det også takket være Seniorværkstedet nemt at finde vej. Der spurgte man så, om Ishøj Seniorværksted ikke ville være behjælpelig med at lave skilte til ruten og pile rundt ruten rundt. Så det vil, de vil blive sat op fra dag allerede nu på onsdag den 5., hvor vi går første gang, og så vil de være sat op hver gang. Så ruten vil være markeret hver eneste af de 5 onsdage, vi går specielt. Og det er den samme markering, som så også vil være den 9. september.